Vi har lidt tekniske problemer, der er reklamer. Hvad skal vi sige? Hvad? Vi laver bare lidt fis med gæsterne derude, hva'? Hvad sagde hunden, da den snatskål var fuld? Det var mig ikke. Det var ikke mig, der faldt på viften. Joder. Gå hjem til os mor. Hvad? Skål. Skal ikke glo på mig. Nej, I må ikke glo på mig. Can you speak English? No. Karoline, kom ind på billedet. Jeg savner dig. Kom. Jeg så det godt.